Lad os bevæge os med Miki og vennerne. Nu skal vi være aktive med Disney Junior. Og lad os nu komme i sving med Miki Mouse. No place, sports athleter. Miki elsker at drible med sin bold. Kan du drible med en bold ligesom Miki? Ja, sådan. Lad den drible. Drible, drible, drible. Wow, du gjorde det. I serien elsker Sorte Per at chippe. Kan du chippe ligesom Sorte Per? Nemlig chip, chip, chip. Se nu, om du kan hoppe højere. Fantastisk chippet alle sammen. Så skal der spilles! Anders og Anders Sile elsker at ryste halefjerne. Kan du ryste dine halefjer ligesom dem? Sådan. Ryste, ryste, ryste. Godt gået alle sammen. Åh, super duper spændende. Sorte Per elsker at springe længdespring. Kan du springe længdespring ligesom Sorte Per? Ja, det er fantastisk. Bøj knæene og spring. Det ser så sjovt ud. Fedtmule elsker sprællemandshop. Kan du lave sprællemandshop ligesom Fedtmule? Nemlig hop op og løft armene samtidig. Fantastisk. Det er godt. Tip-top-ting en afslutning. Godt trænet, Miki og venner. Vær med på Disney Junior.